Der er rigtig mange grunde til, at det kan være lidt svært sådan for alvor at få talt familien Danmark ind i de her elbiler. Og en af dem, det er den bil, jeg står med nu. Det er den nye faceliftede Suzuki Ignis. Den kan jo altså sælges med registreringsafgift for 140.000 i sådan den billigste fælderøvsudgave. Og det er altså stadigvæk billigere end den billigste elbil, selv når den billigste elbil ikke skal betale registreringsafgift. Og når du kan få en Suzuki Ignis for 140.000, så tror jeg godt, vi kan være enige om, så skal der altså ikke meget afgift på de der elbiler, før de begynder at blive meget lidt attraktive for familien Danmark. Men hvis der ikke er afgift på elbilerne, hvordan er det så lige, vi skal sælge 1 million af dem, uden at statskassen går bankerot? Ja, det er altså lidt af de der spørgsmål, der ligger og svæver lidt i luften, på trods af alle de ambitiøse udtalelser fra vores kære politikere. Men en bil som Suzuki Ignis illustrerer også alt, hvad der er galt med det afgiftssystem, vi har. Fordi det er jo værdibaseret, det er ikke CO2-baseret, og det vil sige, uanset hvad man gør, så får man det modsatte resultat. Hvis du lægger afgift på elbiler, så er der ingen, der kører elbiler. Hvis du lægger afgift på benzinbiler, så kører alle elbiler. Og så kan man sige, at rent provenymæssigt er staten sådan set lige vidt. Og det næste problem er så, at du i virkeligheden kan få utroligt meget bil for 100.000 kroner. Der er jo ingen nogensinde, der kommer til at bygge en elbil, der er så billig som den bil, jeg sidder i nu. Det er som sagt den faceliftede Suzuki Ignis. Den er så billig, at du ikke kan tillade dig at kritisere den. Også selvom de kalder den Danmarks mindste SUV, hvilket faktisk er et argument, som holder et stykke hen ad vejen, fordi den har samme frihøjde som en Suzuki Vitara. Så det er faktisk lidt utroligt, hvad du kan hælde den her bil henover og ned igennem. Det her, det er Aventa-udgaven, det er luksusversionen til 170.000 højt beskattede danske kroner. Og der får du alting ud over firehjulstræk, fordi selvfølgelig kan du også få firehjulstræk til din Ignis. Altså, ellers ville det jo lidt være lidt svært at kalde den for Danmarks mindste SUV. Hvad får du så for pengene? Jamen, du får en højbenet minibil med en dækmontering, som ikke er set smallere siden Citroën 2CV, 83 heste og så klarer den 20 ml. Køber du en elbil til samme pris, så kommer du bare ikke til at få nogen særlig imponerende rækkevidde. Og det er jo lidt problemet, fordi så kan vi jo sådan set blive ved med at gå og lave regler og undtagelser og særbeskatninger og fradrag og bygge på det her system, som snart består af så mange lapper, at der ikke nogen, der kan se cykeldækket mere. Så altså, den eneste gangbare løsning på det her problem, det vil være at lave et helt nyt afgiftssystem. Og det vil være ambitiøst på en helt anden måde, end den måde politikerne normalt er ambitiøse, hvor det mest er sådan en konkurrence om, hvem der kan sige mest om noget vedkommende ikke ved en skid.